Hej Simmer, og rigtig hjertelig velkommen til min 300 abonnenter special. Jeg har valgt at lave et lille tilbageblik i Sims 3, da jeg synes, det kunne være ufattelig sjovt lige at kigge tilbage. Jeg har ikke personligt spillet Sims 3 i 3-4 år eller sådan noget, og jeg kan godt huske, hvordan man spiller det, men der er nogle ting, som kommer til at drille mig helt vildt, og det kan jeg lige skal sige fra start af. Jeg har lige kort været inde og kigge, og sådan, og ja, spillet driller mig lidt i det, at styringen selvfølgelig ikke er det samme som 4'eren, og jeg er blevet så vant til, og til den styring, der er i 4'eren, at jeg faktisk har smidt den, der er i 3'eren, ud af hovedet. Men i hvert fald, så rigtig hjertelig velkommen til. Jeg hedder Nina, og hvis du er ny her på min kanal, velkommen. Jeg er super glad for, at du har valgt lige præcis min kanal at kigge på. Hvis vi skal fortælle lidt om mig, jamen så bor jeg i Hadsund. Jeg er 23 år, pt. Arbejdsløs, desværre. Og så bor jeg sammen med min kæreste. Og ja, så elsker jeg at lave Sims. Jeg elsker at lave mad, da jeg er uddannet ernæringsassistent. Og ja, hvad er der ellers mere? Min hobby er, jeg går meget op i at se film og hygge mig med det. Men skulle vi ikke tage og hoppe ind i det her? Altså, jeg har kun installeret grundspillet, fordi at jeg havde rigtig mange problemer med, at mit spil det lukkede ned lige pludselig, og jeg blev simpelthen træt af det. Så derfor så har jeg valgt kun at installere grundspillet, og når det kun er et tilbageblik, jeg lige laver på Sims 3 her, så synes jeg ikke rigtig, der er brug for andet. Men vi har i hvert fald, vi er inde i at lave en simmer. Så må ikke, vi skal lave en. Jeg tænker, at vi skal lave en lille dame. Og uhada. Og hvad skal hun hedde? Det er jo det. Det er jo det spørgsmål, der er. Og der kom der lige noget musik, der siger bare 2. Hvis der er sådan, musikken er lidt høj, så undskylder jeg, men jeg har virkelig prøvet at redigere rigtig meget på den. Og i min egen høretelefoner, der synes jeg, den er lidt høj. Men nu må vi jo se, altså, det går som det går. Så, navn. Fiona. Ej, nok ikke Fiona. Lad os tage, Emma. Dejlig simpelt. Og så kan vi ellers, okay, de tager det hele her. Okay, vi siger Emma. Emma Rudolph. Sådan. Hun er ung voksen, det er fint. Hold da op. Hun er grøn. Lad os se lilla. Hun er pink. Meget mørke lilla. Ser helt forkert ud. Hvad med den her? Meget solbrændt. Turkis. Lad os bare tage almindelig hudfarve, og så lad os gøre hende sådan her. Hun er meget tynd. Lad os lige se. det ser godt ud. Nå, lad os se. Så skal han sådan her. Ej, jeg synes musikken er virkelig høj. Nu må jeg lige ind på se, den er jo næsten nede. Jeg ved ikke, om det hjælper. Det tror jeg bare ikke, det gør. Jeg skal give hende et hold op, sikke et bryst. Måske lige sådan der. Åh ja, det er vist sådan, hun kommer til at være. Hår. Ja. Ja. Jeg kan nu godt nok lide den frisyr, hun har. Den er faktisk fin. Men lad os tage noget andet, bare for hvad er det? Herligt. Åh, det ser godt ud. En hat? Nej. Der er ikke nogen af de hatte, der sådan tiltaler mig.
Ej, jeg tænker, vi tager de her rottehaler. De er ret fancy, må jeg sige. Og så deres... give hende noget crazy hår. Og se hendes rødder, de kan være... rød, og så kan vi få noget, hvad hedder det her, ude i noget orange, nej, Jeg skal sådan der, og så give hende nogle sindssyge highlights i pink, for eksempel. Eller blå. Blå, måske? Eller knaldrød, pink, gul, grøn. Lad os tage den pinke, og så give spidserne en eller anden pink farve også. Sådan der. Dejligt ser hun ud, det må jeg sige. Øjenbryn. Mhm. Det er ligesom om musikken her, den har sit eget liv, tror jeg, hvis jeg vælger at kalde det. Lad os give hende nogle mørke øjenbryn. Bare fordi vi kan. Nok ikke lige dem. Lad os tage dem der. Skal give en ufattelig lange vipper. Åh, ja. Udseende. Og nu ved jeg jo godt, at vi kan gå ind og gøre alt det her, men det tror jeg bare ikke, jeg vil. Jeg tror bare, vi tager sådan lige, hvad der er. Ah, ikke det der. Næh. Ja, lad os give en det der. Næsetip. Hun må godt se lidt sjov ud, jo. Ah. Ja, hvorfor ikke? Munden. Kyslæber. Eller voldsomme læber. Ej, jeg tror, jeg holder mig til kyslæber. Hoved og ører. Lad os se. Nope. Det er faktisk ret nuttet. ja, det der tager vi. Det tager vi. Skal hun have skønhedsplet? Hvor ser den så? Ja. Fregner. Ja, hvorfor ikke? Hun ligner sådan en rigtig teenager. Make-up. Lad os give hende noget. Pink. Hold da op. Baby pink. Er der ikke også nogen, der har sådan noget flere farver? Nope. Det er der ikke. Nå. Lad os give hende den der, og så give hende noget... hedder det? Mascara? Eyeliner? Noget kinderød, sådan. Hvor hun nuttede. Og noget... Nope. Så lad os give hende sådan en... Ja, hun går for pink læber. Lad os give hende pink læber. Tatoveringer. Det havde jeg faktisk lidt glemt, der var. Der kan man jo bare se. Sommerfugl i pink. Er der ikke noget med, at man kan... Jo, man kan gøre den større. Det er den største, man kan få. Så lad os se. Tøj. Altså lige nu, der ligner sådan en eller anden... Det ser helt forkert ud. Lad os se, hvad har vi? Har en top her. Interessant. Hvad har vi mere? Skal heller ikke sidde og bruge for lang tid herinde, jo, fordi vi skal også ud og spille. Og jeg tænker, vi tager den der top, og så er der selvfølgelig alt det her med, at vi kan ændre mønstre på det hele. Ja, lad os se, har vi et... det der mønster. Ja, helt sikkert det der mønster. Og så lad os give hende de der pink... Ja, det ser godt ud. Altså hvid. Hvide prikker, mand. Sådan der, og så giv hende den. Ja. Det ser herligt ud. Så lad os give hende en buks. De er der.
en lille underdel. Eller en nederdel. Hvad med dem her? Ja, dem tager vi. Hvad skal hun have på? Geometrisk, måske. Hvad med den der? Nej. Den der. Ja, den der. Den tager vi. Nu skal den lige have lov til at tænke. Fordi det tager jo helt vildt lang tid. Jeg vil sige, jeg savner faktisk ikke det her. Jeg synes, det tog alt for lang tid med det her. Og man kunne bare sidde og vente. Og vente. Se. Er der ikke noget, der er bedre? Hvad med dem der? Måske ikke. Der er noget med, at man kan tage mønstret og fyre ned her. Yes. Ja. Okay, så prøver vi lige at gå ned i dem her. Yep. Dejligt. Og så skal de her filterpuder her. Kan I få en... Bum, bum, bum. Smukt. Lad os se. Sko. Hvad skal hun have på sko? Hvem dem her? Passer de sådan i? Nope. De passer ikke helt. Hvem har givet nogle højhæl på? Ja, det ser bare dumt ud. Klovnesko, måske? Det ser også bare dumt ud. Dem her? Ja, det bliver det. Det bliver det. Accessories. Og ja, lad os give hende... Vi har ikke sådan sved armbånd, har vi. Nej, det ser ikke sådan ud. Lad os give nogle handsker, så. De her fancyheder. Se, de har jo faktisk en god nok farve, men hvis man lige kan... Yep. Dem får hun. Og briller skal hun ikke have. Øreringen. Kan hun godt få. Sådan der. Hvor hun herlig at se på. Formelt tøj. Babo. Er det hendes formelle tøj? Kan vi lige smide hende noget andet? Ja. Nattøj. Den er fin. Sportstøj. Ja, det er fint. Jeg gider ikke rigtig ændre det. Jeg synes, det er fint. Den her kan vi godt ændre. Og så give hende underdel, der passer til. Sådan. Hun er da herlig. Det er hun da. Lad os se. Egenskaber. Hun kan være barnlig. Tænker jeg. Ja, lige præcis. Det har du ret i. Og bum, bum, bum. Hvad kan hun mere være? Vanvittig? Og... Bum. Er der ikke sådan en elsker børn? Jo, den der familieorienteret. Det må vel være sådan noget elsker børn. Ja, lige præcis. Og lad os gøre en tv-narkoman. Og så humoristisk sans. Så kører det. Lidt af det hele. Okay. Omgivet af familie, personale forfatter, tunge og fingre i guld. Lad os tage lidt af det hele. Lad os give hende hamburger. Og
Børnemusik er hendes yndlingsmusik, og så er Pink selvfølgelig hendes yndlingsfarve. Nagi bus kani chiraki diwa rapina chanbobi puzzle ripsan nupi whipsy bonakatu narbo bezeb ripsan nupi ripsanu narzi banuk nagi bus kani chukrali unwalzogi den whipsy bonakatu chiraki diwa chanbobi puzzle. Ah, lad os give den der. Okay. Hvad skal hun være? Jeg lukker øjnene. Godt, hun blev krebs. Super. Lad os gå videre med denne herlighed her. Lad os lige tage et billede af hende. Jeg ønsker, man kunne få det i midten. Altså virkelig. Lad os tage et billede af hende sådan der. kan man ikke sådan lige, hvor hun laver en af de der personlighedsting, tænker jeg. Bum. Nej, okay. Okay, vi lader hende være, som hun er. Yes. Hun er smuk. Hun er Emma Rudolph. Faktisk sjovt, at den har valgt Rudolph. Fordi det første sted, jeg boede. Jamen, vi havde da valgt. Den gade, jeg boede på, den hed Rudolfs Wulfs Gade. Så det er lidt sjovt, er det ikke det? Det synes jeg. Nå. Så er vi inde i den dejlige by. Som altså er den eneste by, jeg har. Lad os se, hvad skal vi tage? Vi skal jo nok have et hus, der er beboeligt. Lad os se, 16. Hvad har vi her? Et skur. Umøbleret. Vi vil godt have det møbleret. Mange tak. Vi tager skuret. Så lad os flytte ind. Og så få noget spil indover. Det bliver yderst komisk. Det må jeg sige. Det er alt for lang tid siden, jeg har rørt ved det her. Så hvis jeg er lidt rusten i det, så bær lige over med mig. Jeg synes bare, det var lidt sjovt, at nu når man nåede op på 300 følgere, så går man ind i Sims 3. Jeg ved ikke hvorfor, men for mig gav det mening, at jeg gjorde det. Så det har jeg gjort. Woo! Vi er i det! Ja, nej, vi skal ikke vide noget om det der. Ja, nu må jeg lige... Okay, det er sådan der, og så er det sådan der for at vende. Okay. Op, det er nogle pangfarver, hun er på. Ej, et fint hus. Hvad er nu det? Nej, jeg vil ikke vide alt det der. Nå, lad os få den her, hendes behov ud og køre. Jeg må sige, at det er forvirrende det her for mit åsyn. Jeg skal lige have styr på det. Hvad har vi? Vi har en telefon. En seng. Og par lamper og sådan et. Jeg kan godt huske det her, det må jeg sige. Det er interessant at se på. Det er det. Helt sikkert. Vi har nogle flamingoer. Nå, hvad vil du gerne? Vælg journalistkarrieren. Det kan vi nok godt. Men lad os lige se her. Emma, er der så 20 dage til? Aha. Arbejdsløs. Nej, jeg vil ikke vide om det. Vi har 256 langtidspoint. Ja vel. Lær karismafærdighed. Hvad vil du mere? Læs en bog om karisma. Tag boghandleren. Det gider vi ikke. Vi gider heller ikke lige læse den der bog om karisma. Kan du ikke træne tale her? Åh, er det rigtigt, den sidder deroppe? Åh, gud. Jeg har lige været vant til, at den sidder hernede. Ah, og min skærm er all over the place. Eller min mus er all over the place. Damn. Nå, lad os lige se hende her. Damn. Altså, I må virkelig undskylde mit... Ja! Den måde, jeg styrer på. Lad os se. I det mindste, så er der nogle ting, der aldrig forandrer sig. Og det gælder heldigvis også i Sims.
Joshin. Marka Joshin. Hej. Jushkash. Maku. Apriyaka Chagilash. Numa. Ladithinas. Kralak. Maka Kralak. Damn. Riakiu. Mak. Dia. Chiminapuba. Woo. Jeg skal virkelig lige have styr på de her kontroller her. Se, har du fået karismafærdighed? Lad os lige... den har speed nummer 4. Lad os lige speede det hele lidt op her. Og så skal vi jo... synes, vi skal ud og hit the town. Der er en simmer. Hvem er det? Lad os snakke med dig. Hold op med at snakke. Jeg skal ud og hilse på dine naboer. Ja, ja. Nye naboer er her. Der er en, der virkelig godt kan lide os her. Goddag, goddag. De giver faktisk hånd. Fortæl vidt. Hold op, der er mange ting, man kan. Inviter alle indenfor. Emma har lært at bæve, har humoristisk sans, aha. Der er en, der virkelig godt kan lide Emma. Jeg er så populær. Lad os se. Fortæl vits til hende. Hun ser så optaget ud, romantisk, måske ikke. Sjov. Fortæl en sjov historie. Damn. Hun er dame farverig, hende her. Er der ikke venlig? Jeg skulle sige, er der ikke venlig her? Fortæl spøgelseshistorie. TV-nagonar. Man, diskuterer tv-serie. Hvorfor ikke? Hvad hulan er de? Mand og kone. Det tror jeg, de er. Man kan simpelthen spille op fra, hvis det er det, man vil. Ej, vi har næsten ikke lært hende at kende. Lad os flytte. Jeg synes, Emma er underholdende. Se fjernsyn, spil med bag, ja. Lad os lige fjerne alle dem der. Damn, lad os lige se huset her. Det er sgu det vi kalder et skur. Det må man sige. Ej, lad os prøve at gå hen og flirte lidt med ham. For at se om hun så bliver sur på os. Det kunne være sjovt. Sådan et velkommen i mit hjem, nu flytter jeg med dig. Hvad laver du? Okay. Hvad hedder hun? Blair? Du går til den. Lad os se, hvordan hun reagerer. Det vil han ikke være med til. Og hvad må hun? Det vil du bare slet ikke. Lad os se. De kan blive mange. det vil det slet ikke. Oh my god. for det godt. Skulle vi prøve at tage ud i byen? Nu er der jo det her med, at der er åben verden her i træerne. Bum. Besøg parken. Det synes jeg lyder som en god idé. Så lad os tage herhen. Der er nogle mennesker her. Hvem har vi? Det er vist tid til, vi smutter. Ja. Det tror jeg også. Hvem har vi her? Du ser farverig ud. Grov præsentation. Et minde! Damn. Hvem har vi ellers her? Hun ser ud til at nyde den burger, eller hvad det nu er.
Judy Bunch. Hun ser ud til at nyde den burger. Hvor lang tid tager det da lige for at komme herhen? Altså, damn. Hvad er hun, barn eller hvad? Fordi der er der betydelig højde forskel her. Lad os hilse på hende her, Judy. Hun er lidt for sig selv, hende Judy her, tror jeg. Åh, her. Jeg klager over Bew. Ja. Lad kende. Lad tage fat. Lad os prøve det. Han er fancy herovre, ham her. Okay. Hun er bare allerede forpustet. Det var så. Jeg kan løbe 2 meter. Jeg kan ikke løbe mere. Løb! Lad hende ikke tage dig. Altså, hun kunne have taget dig 3 gange nu. Altså, jeg kan ikke løbe mere. Jeg har løbet 4 meter. Jeg kan ikke løbe længere. Og jeg stoppede op 3 gange. Løb! hvor er det godt. Hun kan bare slet ikke mere. Jeg kan ikke mere. Lad mig være. Så, tror jeg vist også, at vi har lejet nok til fat, hva'? Lad os se, om vi kan få lidt at spise her. Tag en tallerken herfra. Gratis mad er altid godt. Kan vi noget med her? Kik, sid. Vi kan ikke noget specielt. Ej, hvor hyggeligt. Der er nogen, der sidder og holder picnic her. Må ikke, vi kan være med der? Må vi være med i jeres picnic? Men jeg ser ikke ud, som om vi må. Må vi ikke være med i jeres picnic? Jo. Det var da nederen. Er der et WC her? Et sted. Jeg har brug for et WC. Og vi er inde i en bygning. Der er et WC her. Lad os bruge det. Det var hurtigt. Hurtig WC-tur. Må vi være med i jeres picnic? Hvorfor må vi ikke være med i jeres picnic? Føler mig snydt og bedrevet. Nå, så må vi jo bare tage en tallerken herfra. Har du taget en hel picnic med til dig selv? Nej, de kan ikke dobbelt interaktioner her i. De kan ikke som sådan spise og... Står en juice. Hej, lille dreng. Lad os fortælle en vits til ham. Det synes jeg var sjovt. Der er hun helt på hjemmebane, tror jeg. Var det godt. Ej, jeg vil også gynge. Kan jeg gynge? Ja! Der er så mange ting, jeg har glemt, man kan i det her spil. Jeg vil også gynge. Og det er bare et grundspil, det her. Woohoo! Så gynger vi. Man bliver lidt tysøg at kigge på det, synes jeg. Kan man springe? Nej, det kan man ikke. Man stå. Gyng. Stå. Hvad betyder stå? Stå på den måde. Smart. Lad os hænge ud. Ser behageligt ud. Det kan jeg godt huske, man gjorde. Hang ud på gyngen.
Hold op, hun går bare til den der. Det var da helt vildt. Og lad os komme hjem. Lad os komme hjem. Lad os følge hende hjem. Hun tager en taxa. Der sidder hun jo i sin taxa. På vej hjem. Jeg vil gerne. så skal du også i seng. Nej, du skal ikke slappe af. Min fejl. Du skal sove. Så sover vi. Hun er vanvittig, så hun har aldrig det samme tøj på. ja. Det var rart lige faktisk lige komme tilbage. Jeg var ret irriteret over dengang, at mit spil begyndte at crash helt vildt. At jeg ikke kunne spille det mere, fordi jeg var faktisk ret... Altså, jeg har altid været rigtig glad for at spille Sims. Og da mit spil så valgte at have et liv for sig selv, så blev jeg faktisk ret irriteret over det, fordi det ødelagde mit forhold til at spille Sims, når man skulle gemme hver 30. sekund, for at være sikker på, at man ikke mistede noget af sit indhold. og så tænkte jeg, så kunne det bare være lige meget. Og det er meget rart lige at komme tilbage til det. Det er lidt sjovt, synes jeg. Det er lidt som om, at når man lige kommer tilbage, lige har en lille smule styr på det, og stadig ikke helt styr på det, så går det jo meget godt. Hold op, hun sover længe. Det var da vildt. Vi skal ud i byen. Kan du så komme op og i bag, dog? Få noget mad, skal du også. Lad os spise nogle vafler, se om hun sætter ild til det hele. Jeg kunne lige forestille mig, hun gjorde. Vores telefon ringer. Vi skal tage telefonen. Tag telefonen. Det er Julie, der ringer. Ja, vi kan godt snakke. Så kan vi fortsætte med madlavningen bagefter. Så lidt, hvad så Julie? Havde du en god tur i parken i går? Du gik lige pludselig. Det noget. Det ser da meget civiliseret ud. Hun kan finde ud af at lave vafler. Har vi nogen? Ja, det har vi. Simpelthen futter det hele af. Det er hendes første forsøg på at lave mad. Så det håber jeg ikke. Lad os se. Hun kigger til dem hele tiden. De ser faktisk gode ud. Det har du klaret godt, Emma. Det må jeg sige. Det har du klaret rigtig godt, faktisk. Kvalitet normal. Eller normal kvalitet. Der fløj jeg væk. Nå, så skal du også tisse jo. Selvfølgelig skal du det. Og så tager vi ud i byen igen. Hvor skal vi tage hen? Hvor skal vi tage hen? Vi kan jo ikke komme ind der. Pool? Besøg det lille hvad? Hejcenter. Okay. Skulle lige være med på, hvad de mente. Hejcenter. Er ikke fordi, der er meget hej over det, altså. Hvem har vi der? Lilja er på vej hjem. Okay. Lilja. Emuel Ekston. Okay. Ingen idé om, hvem det er. Men... Lad os springe i poolen. Kan man fisk i poolen? Okay, du kan simpelthen stå fisk i poolen. Ja. Så står hun bare der helt selvtilfreds. Jeg er sikker på, at jeg fanger en fisk i den her pool. Jeg er helt sikker på det. Lad os svømme lidt. Se, hvordan det går. Hvad har vi der? Er det Judy? Judy! Min veninde. Ej, hun har taget sit sportstøj på. Judy! Plask.
plaske med Judy. Hen til hende. Det tog sin tid. Konkurrere om at holde vejret. Hvor blev de af? Okay, hvem holder vejret bedst? Kom on. Ja! Judy tabte! Hvad? Du kan godt komme op nu. Plaske med ham der. Og der er ingen grund til at sætte omkring. Jeg ved godt, du er vanvittig, men der er ingen grund til at sætte omkring på den måde. Ja, hun er ikke så glad for at være i vand. Det kunne godt se sådan ud, som hun kigger sig sådan helt nervøst om. Hvem er det? Simis ungkarl. Aha. Aha. Han tænker på den lille pige. Det er aldrig godt. Hold op med at tænke på den lille pige. Så. Slap af heroppe. Se om der kommer nogle andre spændende personer forbi. Altså, det er da et fint sted. Det er det da. Sådan en offentlig pool. Hvor jeg lige ligger tisser i. Det er super. Jeg ville ønske, vi havde de her stole i Sims 4. Helt ærligt. Altså ikke lige dem der, men sådan nogle liggestole. Det kunne være så godt. De kunne ligge og tage deres drink med, eller bog, eller sådan et eller andet. I stedet for, at vi skal sidde og lave dem. Ja, fortæl en vits. Det kan hun godt lide. Fortæl masser af vitser. Nå, hvor kan vi så tage hen? Parken har vi været i. Lad os zoome lidt længere ud. Hvad har vi der? Trænings- og wellnesscenter. Lad os besøge det. En gang fordi man bor så langt væk fra byen. Det må jeg sige. Lad os lige page down her. Der er også en pool. Lav drinks. Lad os lave en drink. Jeg kan huske, at jeg elskede den her bar. Jeg synes, den var så fed i forhold. det er dejligt at lige komme tilbage. Det synes jeg, det er. Og jeg håber, I kan lide det her afsnit. Det bliver lidt langt, jo. Hvad har du lavet? Drik saft. Du har lavet saft og vand. Det kan vi alle sammen. Er ikke nogen, der gider komme og snakke med mig hernede? Det ser ikke sådan ud. Kan jeg bare få lov til at drikke min saftvand selv? Lad os spise noget brød og marmelade. Drik dobbelt chokoladebanan mokka med ekstra skum. Det lyder lækkert. Det prøver vi. Hun føler sig sej af at være i træningscenter. Sådan. Brød med marmelade på. Der kom den med sin bærbar der. Jamen dog. Du synes lige, du skulle sidde her og spille. det må du så også godt. Corner. Som om du er i et corner. Fik I den? Som om han er i et corner. Sid her. Sætter sig der. Et træls, man ikke kan noget sådan på samme tid. Det glemmer man lidt. Så, hallo, jeg vil godt snakke med Corner. Hej. Bliv begejstret for nyt hus. Og fangede du noget?
tubes pansaki. Ma kirisili prakani. Oh, a newbie. What? Spiste han lige vores rester? Ew. Ew. Spørg om karriere. Tal i tunger. Sådan. Hun snakker som sindssygt med ham her. Åh, jeg kan godt se. Hold op, det er meget svært at få ens venskab op her. Hold op. Altså, stop. Stop med det der. Du er sindssyg. Du er jo vanvittig. Og så kan vi stå. Du har ret. Det er lige præcis, hvad jeg er. Lad os se. Der er nogen, der sveder heroppe. Uff, hun er fancy. Kan vi danse? Dans. Op og dans. Woohoo! Det var en hurtig dans. Dans. Woohoo! Koffein kold. Ja. Anden skulle da være underligt. Leg med spejl. Hvad er det? Hvad gør det? Hvordan leger man med et spejl? Okay, på den måde. Det er så i orden. Men i hvert fald, så tror jeg, at jeg vil slutte det her afsnit af her. Det er blevet lidt halvlangt efterhånden. Og derfor føler jeg også, at jeg har lavet en lille speciel ting til jer. Jeg tror ikke på, at jeg kommer til at lave en serie med Sims 3. Det bliver i hvert fald ikke lige nu. Så meget kan jeg sige, det var sjovt at få et tilbageblik med det. Det synes jeg. Og hun morser dig også. Men jeg fejrer, at jeg har fået 300, der følger mig. Og det er jeg super glad for. Altså, jeg havde slet ikke troet, at min kanal ville komme til at, komme til at gå så godt på den tid, det har gået, eller der er gået, hvor jeg startede, og det er takket være jer. Det er kun takket være jer. Hvis I ikke gad at se på mit indhold, jamen så havde jeg jo heller ikke nogen, der fulgte mig. Så det er alt sammen jeres fortjeneste. Så husk at have en rigtig god morgen, middag eller aften. Husk at passe på dig selv. Husk at elsk Sims. Lige så meget som jeg gør. Ellers så ses vi i i den nærme fremtid, kan man godt sige. Hej hej.